씨. Noteringer, der er som følger. Der blev landet standard Marok plus 0,5 kg og superstandard det samme. Håndgejle rød Libanon plus minus 3 kroner per kilogram. Rygalar på badevægt uforandret. Slaskeren, superslaskeren, pollen, afghan og kufferten ikke er uforandret. Der blev ikke landet hverken syre eller spild, ligesom der ikke var nogen handel med vandhugere eller du gik forbi det store skridt.